Claus, har du nu reddet far slipper os i stykker? Det er snart hver dag, jeg må arbejde i flere timer for din skyld. Hele huset fuldt af fjer. Nej, nu kan jeg ikke mere. Nå, Claus, hvad har du nu lavet igen? Det er så lille Claus. Nej, nu skal det være slut. Goddag, goddag. Nå, her er de nok brug for mig. Ja, nu skal de ikke græde mere, lille frue. Nilfisk trævlesugeren klarer alt. Og Nilfisk leverer på rattebetaling fra kun 20 øre om dagen.